Jeg vil fortælle lidt om familiespejder. Vi mødes cirka 2 gange om måneden, og det er om søndagen, vi mødes. Og vi mødes fra klokken 10 til klokken 10:30-12 stykker. Og konceptet med familiespejder er, at man skal være fra 2 til 6 år, og man skal have sin mor, far, eller mormor, morfar, eller bedstefar med. Og så hygger vi os og laver spejderting på børnenes præmisser, så de stille og roligt bliver introduceret til, hvad det vil sige at være spejder. Som regel laver vi bål, for det er noget, vi alle sammen godt kan lide. Ja. Så det er en introduktion til, hvad det vil sige at være spejder. Jeg skal fortælle lidt om bæverne hos KFUM-spejderne. Bæverne er dem, der går i 0. og 1. klasse. Og de er mødetid herude om mandagen fra klokken 17 til 18:30. Og i øjeblikket er de ved at lave en fuglekasse, og det er et led i deres naturmærke, som de er ved at tage. Og på sigt så tager vi en sted mellem 4 og 6 mærker på et år, og ellers er vi en hel del ude i hvert fald. Hej, jeg hedder Dennis. Jeg er ulveleder her i KFUM-spejderen Kastrup Nede Vindinge. Vi er her næsten hver mandag på nær ved helligdagene. Er vi her fra klokken 17 til klokken 19. Som vi laver alt muligt ude i naturen. Vi laver ting indenfor. Vi tager mærker. Jamen alt hvad vi kan lave. De tager knivmærker, de tager alt muligt. Jeg prøver at lære dem så meget jeg ved, og de 3 andre ledere der er her prøver at lære dem lige så meget de kan. Så bare kom, vær frisk. Jeg hedder Christian. Jeg har været leder ned i hytten ned i Kastrup i 10 år. Og her er så lidt af det, vi laver. Vi har valgt at pionere en 2 træbuk med en overlægger, som man kan træne lidt på. Dem, vi har lige oplægget, det er juniorspejderne, som er sådan lidt mellemtrin, inden man bliver stor dreng. Og så har vi en hjælpeleder også, som nemlig instruerer dem i at binde nogle knop. Og det foregår hernede fra 18 til 20 hver torsdag.